Velkommen til Sportsmagasinet. I sidste udsendelse beskæftiger vi os med landsstævnet, som løber af stablen næste år fra den 1. til den 4. juli. Og der har vi Mikkel Hejslev i studiet, som er projektleder. Og han er med mig i denne her udsendelse også. Velkommen til tak. Igen. Tak for det. Og det er jo selvfølgelig landsstævnet, som vi sætter meget fokus på i den her udsendelse. Men du blev ansat ved Svendborg Kommune som projektleder den 1. i 1. 2018. Hvordan har forløbet været indtil nu? Forløbet har været, det har været godt. Altså man kan sige, i starten der sådan angreb vi de store klumper og prøvede sådan at finde ud af, hvad er hele opgaven, hvordan får vi vores organisation på plads og definere en milepælsplan, så vi havde noget at arbejde ud fra og finde ud af, hvornår vi skulle sætte flueben ved hvad. Og efterfølgende så har det været meget arbejde på leverandørdelen og etablering af lokale samarbejder. Så samlet set er det forløbet godt, og så kan man jo sige her i marts måned, der blev vi alle sammen hjemsendt, både medarbejderne i Svendborg Kommune og DGI's medarbejdere, der gjorde, at nogle af de ting, vi arbejdede med, blev forsinket lidt, men vi gav den jo gas, kan man sige, med virtuelle møder og telefonmøder osv., så på den måde så er det ikke er vi ikke stækket på nogen som helst måde, men har arbejdet nu her siden maj måned på at indhente det tabte igen og er på omgangshøjde nu. Og du er godt rustet i forhold til det, du har lavet tidligere. Du har stået i spidsen for Spejderens Lejr i 2017 i Sønderborg. Du har været ansat i den store koncern Bestseller og mange andre spændende ting, så du er vel godt udlært til det? Altså, man kan sige, at der er ikke mange ting, der sådan har overrasket. Så på den måde kan man jo sige, at jeg er fornuftigt udrustet til at løse opgaven. Men der er rigtig mange gode mennesker i Svendborg Kommune, der hjælper med at planlægge og afvikle landsstævnet, og det samme med hos DGI, og der er mange lokale interesser og interessenter, der gerne vil hjælpe. Så på den måde, så gør vi ved fælles hjælp, der får vi landsstævnet til at blive en kæmpe succes næste år. Og hvad er det så for hovedopgaver, en projektleder, du skal foretage dig? Ja, så som værtskommune for sådan et landsstævne, så er der selvfølgelig en opgavedeling mellem DGI og værtskommunen, og sådan helt overordnet, så er opgavedelingen, at DGI de står for indholdet og afviklingen af alle idrætterne, og Svendborg Kommune som værtsby står for alle de faciliteter, der skal til. Det kan være indkvarteringsfaciliteter på skoler, og vi laver en midlertidig campingplads. Det kunne også være faciliteter til idrætter. Vi skal lave 35 beachvolleybaner og 80 petangebaner og sådan nogle ting. Og derudover så selvfølgelig sanitære faciliteter. Hvad der nu ellers måtte skulle til. Så det er sådan den basale opgaveløsning, der er inde i det her. Men når man som værtskommune kigger ind i og byder ind på sådan et landsstævne, så har man selvfølgelig også nogle ambitioner på egne vegne. Og den anden opgave, som er stor for os, det er jo hele co-branding-delen. Hvordan sikrer vi, at vi som by får noget ud af at være vært for det her landsstævne her. Så det er jo arbejdet med de styrkepositioner, Svendborg har i forhold til det kulturelle, i forhold til det maritime, det kulinariske og så videre. Det arbejder vi meget med, så når man som landsstævnedeltager kommer til Svendborg, når man som gæst kommer til landsstævnet, og når medierne de kommer, jamen så skal vi selvfølgelig kunne levere den gode oplevelse, således at når folk tager hjem igen, så har de den her oplevelse af, hvad er Svendborg for en by, hvad er det for et DNA, Svendborg har, hvad er det, Svendborg kan tilbyde, så vi forhåbentlig også på den lange bane kan sikre, at folk kommer tilbage som turister, eller synes, det kunne være interessant at flytte til Svendborg, eller studere i Svendborg. Så det er også en af de opgaver, vi har. Så den tredje tunge opgave, det er at sikre den her, at vi løfter i flok. Hvis man nu kigger tilbage til landsstævnen, som blev afviklet sidste gang i Svendborg i 1994, så er der rigtig gode minder fra den gang i forhold til, at hele byen var med til at løfte både erhvervslivet som leverandører og foreninger, der var med til at løse en masse opgaver, og den enkelte borger, som jo kan være behjælpelig på mange forskellige måder. Så hele det der med at løfte værtskabet i flok, det er jo noget af det, vi arbejder meget med. Og den sidste del, det er så at sikre, at så meget som mulig omsætning kan lande i Svendborg. Det er jo selvfølgelig turismeomsætningen. Når folk de er her, så skal de jo lægge nogle penge. Som den ene del, og den anden del, det er, at som landsstævne har vi selvfølgelig nogle opgaver, vi skal have løst. Og der prøver vi i videst mulig omfang
at det er byen der, og området her, der får mulighed for at levere. Men når man så får sådan en kæmpe opgave der den 1. januar 2018 og blev ansat som projektleder, er det så ikke svært at finde ud af, hvor skal jeg egentlig starte? For det er jo en kæmpe opgave, der ligger og venter de 4 år. Altså det er en kæmpe opgave, og der er jo voldsomt mange interessenter, som bliver involveret i hele planlægningsforløbet. Men jeg gjorde mig rigtig meget umage med at forberede mig allerede, inden jeg skulle til jobsamtale hernede. Jeg har været i Aalborg, der hvor landsstævnet sidst blev afviklet, og snakket med de medarbejdere, der var involveret der. Jeg havde mødtes med nogen fra DGI, jeg kendte, ligesom for at finde ud af, hvad er det for en opgave, jeg i givet fald går ind til. Og jeg har også, efter jeg blev ansat og inden jeg startede, brugt noget tid på at forberede mig. Så alting ikke kom som en overraskelse, men at det egentlig var, i hvert fald med den viden, jeg selv kunne suge til mig, godt klædt på til at starte på opgaven. Og nu sidder vi her i september måned, og det skal jo så foregå den 1. juli til den 4. juli. Er der ro på bagsmæk nu? Er man godt med og føler sig godt tilpas? Jamen ja, der er ro på bagsmækken. Vi altså, som jeg nævnte tidligere, vi kom tilbage, bagefter på nogle ting under coronanedlukningen, som vi har indhentet igen. Og vi har også på vores to-do-liste og vores milepælsplan, der ved vi, hvad det er, vi skal nå. Så det er ikke sådan, at vi panikker eller noget som helst. Jeg synes egentlig, at vi har et godt overblik over, hvad vi skal nå. Men selvfølgelig velvidende, at det sidste år, det vil blive mere hektisk, end det var for 2 år siden. Sådan er det helt sikkert. Tingene bliver mere konkrete og mere detaljerede. Og på den måde skal alle dem, der arbejder med landsstævnen, kunne rumme mere og mere. Og den der detaljeringsgrad gør jo, at der lige pludselig kommer mange flere opgaver ind i det her, fordi lige pludselig så skal vi jo have fundet ud af, hvornår skal græsset slås, inden vi sætter flagalléen op, osv. osv. Så på den måde, så vi ved, hvad der skal ske, og vi ved også, at det bliver mere intenst fra nu af, men vi er ikke overhovedet urolige for at nå at blive klar til næste sommer. Og der er jo mange folk omkring dig, og der bliver vel flere og flere, du får berøring med, jo tættere man kommer på selve arrangementet. Ja, det er jo en stigende kurve på både opgaveløsningen og også i forhold til, hvor mange mennesker, der bliver involveret. Lige nu er vi et landsstævne sekretariat i Svendborg Kommune, hvor vi er 5 medarbejdere, der er tæt knyttet ind omkring landsstævnet. Og det er ikke fordi, at landsstævne sekretariatet på den måde bliver udvidet, men der kommer flere og flere mennesker fra kommunen, som skal løfte en opgave ind i landsstævnet. Der kommer flere leverandører til, der kommer flere partnere til. DGI's involvering bliver større, så på den måde så bliver den gruppe omkring landsstævnet, der skal løse opgaven, større. Og derudover så er der jo hele frivillige segmentet. Der vi skal bruge 4.500 frivillige til at hjælpe med nogle opgaver. De begynder så småt nu, dem der skal være ledere for nogle opgaver. De begynder så småt at blive hægtet på, og nogen skal have en uddannelse. Og lige pludselig så har vi 4.500 mennesker, som hjælper også under landsstævnet. Hvornår kan svendborgenserne begynde at se fysisk, hov, der skal være landsstævne her om kort tid? Jeg tænker på, at jeg skal bygge tribuner og sådan nogle ting. Ja, vi har startet med den første ting rent faktisk. Et område mellem idrætscentret og Tankefuld, hvor der skal afvikles beach-aktiviteter, og det har vi planeret nu, fordi vi havde nogle entreprenørmaskiner derude i forvejen. Så det område, det er planeret, der er ikke lagt sand på. Det bliver det først umiddelbart før landsstævnet næste år, så man kan rent faktisk godt nu se, at vi er i gang med at forberede. Men derudover, så er der ikke ret mange entreprenøropgaver, der skal løses, og langt det meste bliver løst umiddelbart før landsstævnet. Nu kan jeg ikke helt huske tidsplanen, men noget af det første, vi starter med, det er at etablere tribunen, og jeg tror, at de starter cirka en måned før. Og vi har også nogle meget store telte på 4.000 kvadratmeter stykket. Det tager også lang tid at sætte dem op, og jeg tror også, de starter måske knap en måned før landsstævnet. Så det er der, man først for alvor kan begynde at se, at der sker noget rent fysisk. Og I skal vel også inddrage handelslivet mere, jo tættere man kommer? Ja, det er nogle af vores næste opgaver. Det er at få klædt handelsliv godt på i forhold til at finde ud af, hvad er det egentlig, en landsstævne deltager eller landsstævne gæst har et ønske om at købe. Hvad er det, vi kan, hvad er det, vi egentlig kan omsætte til dem? Hvordan dresser vi gågaden op osv., så folk får en god oplevelse?
dem, der arbejder med kommerciel indkvartering, campingpladser, sommerhus, udlejning, hoteller osv., hvordan får vi dem klædt bedst på til at leje ud til gæsterne, der kommer til landstævnen. Og så har vi hele turismeområdet, som vi selvfølgelig også skal have gearet i forhold til at sikre, at vi får folk gjort klar til, at der kommer en masse mennesker i de dage under landstævnet. Der kommer mange mennesker, der kommer mange deltagere og publikum, de skal have noget at spise, de skal have noget at drikke. Altså, hvordan klarer man det, for eksempel beværtning? Er det folk i byen, der får lov til at byde ind på det, eller hvordan? Ja, der er to opgaver, som man skal skelne imellem. Selve landstævne deltagerne, de har mulighed for at tilkøbe sig landstævne bespisning. Det vil sige, af praktiske årsager, derude hvor de overnatter, der kan de få morgenmad, og så får de en lunch to go med, og så spiser de aftensmad i nogle store forsamlingstelte, vi har ude ved Landstævnet Stadion ude i Idrætscentret. Og så er der den anden del, som er den kommercielle del, hvor nogen selvfølgelig har et ønske om at købe mad. Der er mange af landstævnedeltagerne, som ikke køber landstævnebespisning, de skal jo have noget at spise under alle omstændigheder, og så er der alle gæsterne, der kommer til Svendborg under landstævnet. Så der vil være rig mulighed for også at få solgt nogle fadøl og få solgt noget mad. Og der er udgangspunktet, at alle dem, der i dag bedriver beværtning i Svendborg, de skal selvfølgelig udnytte det maksimalt. Eksempelvis dem, der ligger omkring torvet, eller hvor de nu ligger i midtbyen, de selvfølgelig udnytte den her situation maksimalt. Men der vil være nogle områder, hvor vi kommer til at mangle nogle beværtninger, eksempelvis på landstævnestaden, for der er jo ikke nogen, der dribler med noget i forvejen. Og der giver vi de lokale mulighed for, at det er dem, der kommer og skænker fadølen. Det er dem, der laver maden, som skal sælges derude. Og de andre steder, hvor vi har nogle landstævnezoner. Men der skal vel også være et hav af frivillige hjælper omkring landstævne. Jeg tror, der nævnte på et tidspunkt 4.500 frivillige. Ja. Jeg forventer, at vi skal bruge 4.500 individer til at hjælpe med de frivillige opgaver. Og det foregår på den måde, at de frivillige bliver rekrutteret i foreningerne, så DGI Fyn, som har ansvaret ind i landstævnen for at rekruttere de frivillige, har kontakten til alle foreningerne, selvfølgelig her i Svendborg, men også på resten af Fyn. Og så har de kontakten til foreningerne, og foreningerne så siger så, at vi kunne måske godt tænke os at hjælpe med at løse morgenmadsbespisningen på nogle skoler, eller aftensmadsbespisningen, eller de kunne gå brandvagter, eller de kunne tage imod billetter og kontrollere billetter, eller hvad søren det måtte være. Der er et utal af opgaver. Landstævnet honorerer så foreningen for hver enkelt time, der bliver arbejdet med nogle penge, som går til foreningen, som man så kan bruge til foreningsudvikling. Rekruttering af deltagere, ja. Det er også en vigtig ting, I skal tage fat på. Ja, det er det. Og man kan sige, både for de frivillige og for deltagerne, der var planen egentlig at starte kommunikationsarbejdet og rekrutteringen tilbage i februar-marts måned, hvor man jo typisk har en masse gymnastikopvisninger. Men i og med, at der var nedlukning af landet, så kunne vi ikke starte det arbejde. Så nu her i september måned, der bliver både arbejdet med at rekruttere frivillige og arbejdet med at rekruttere deltagere til landstævnet, der bliver det sat i gang. Og mange forventer I dels deltagere og publikum? Vi forventer et sted mellem 25.000 og 30.000 deltagere. Og hvis nogen kan huske tilbage til 94, så render man måske et tal på godt 40.000. Og det er klart, at landstævnet har haft nogle op- og nedture i forhold til antallet af deltagere. De sidste to gange har der været 25.000. Og vores forventning er, at det så er et sted mellem 25.000 og 30.000 deltagere, vi kan tiltrække til Svendborg. Og der er vel mange, der har haft en god oplevelse med landstævnet i Svendborg i 90'erne, hvor vejret var fantastisk godt. Det er jo noget, mange husker, at det var en god oplevelse. Det kan jo godt trække noget positivt med sig. Det håber vi også på. Fyn, Svendborg ligger mere centralt end Aalborg og Esbjerg, hvor de sidste to landstævner har været afviklet. Så på den måde tror vi også på, at vi med vores geografiske beliggenhed kan tiltrække flere. Og så lige præcis den der erindring fra 94, som jo for rigtig mange deltagere fra dengang står som det mest folkelige landstævne nogensinde. Så det skal vi jo skabe igen og tilbyde deltagerne det fedeste landstævne. Og landstævnet starter torsdag den 1. juli 2021. Men der er noget med, at der kommer folk om mandagen. Ja.
Den officielle landsstævneperiode, det er torsdag, hvor vi starter med parade og åbningsarrangement og noget koncert bagefter. Og så løber det så ind til søndag, hvor vi har afslutningsarrangementet om formiddagen. Men allerede mandag den 28. juni, der kommer efterskoleeleverne, som er ca. 7.500. Der kommer højskoleelever, og så kommer seniorerne. Så vi har ca. 10.000 gæster allerede fra mandagen. Så der kan man sige, der har vi ligesom en mulighed for at øve os lidt på at tingene for alvor skal virke, når de sidste kommer om torsdagen, og der virkelig bliver pres på alle faciliteter. Og der er masser af aktiviteter, idrætsgrene rundt omkring i byområdet. Hvor mange forskellige idrætsgrene kan man prøve, eller kan man tilmelde sig til? Der er mangt og meget. Ja, der er ca. 40 forskellige idrætsgrene, og når man som deltager tilmelder sig landsstævnet, så tilmelder man sig typisk også den idræt, man går til, og man tilmelder sig sammen med sit hold. Så det vil sige, går man til skydning, jamen så kan man tilmelde sig det. Går man til golf, så kan man tilmelde sig til golf. Men man har også mulighed for at prøve alle mulige andre forskellige idrætter. Så det er jo egentlig sådan en idrætsfestival, hvor udbuddet er rigtig stort. Og når jeg siger omkring 40 idrætter, så er der jo en underskov, for eksempel på svømning, jamen... Der er jo helt konventionel svømning, der er udspring, der er open water svømning og flere forskellige grene ind i det her. Så der er mere end 200 forskellige aktiviteter, man kan deltage i, bare på idrætsområdet. Dertil kommer jo så alt, hvad der kommer til at ske i byen. Så det vil sige, at det, man har tilmeldt sig til, det deltager man sig i, men man kan også impulsivt lige pludselig komme forbi en beach volleyball-bane og tænke, det kunne jeg godt tænke mig at være med til. Så er der også mulighed for at kan melde sig til det på dagen måske, hvis der er plads. Ja, lige præcis. Der er sådan nogle pop-up-aktiviteter, som man har mulighed for at deltage i, og det er selvfølgelig for det gives vedkommende spørgsmål om at gøre det så varieret som muligt at deltage i landsstævnen, så man kan prøve mange forskellige idrætter, som man ikke normalt udøver. Ja. Noget af det, DGI's landsstævne er kendt for, det er det store fællesskab. Og der er vel også sådan mange situationer, hvor man virkelig kan opleve fællesskabsfølelsen, altså store events, store arrangementer, hvor der er mange mennesker samlet. Kan du fortælle lidt om det? Ja, altså det er jo lige præcis det der, når man står på landsstævnes stadion og synger nationalsangen, og hårene rejser sig på armen, og landsstævnesangen for den sags skyld også. Det er jo der, man virkelig skaber de store, mindeværdige oplevelser. Så der vil være om torsdagen paraden fra fire forskellige lokationer i Midtbyen og ud mod landsstævnestadion. Hvor man går derud. Hvor man simpelthen går derud. Det tager et par timer at gå den tur, fordi der er jo altså fra den første går til den sidste ankommer derud, så det tager faktisk lang tid. Så forsamles man inde i midten af landsstævnestadion. Der vil så være ca. 25.000, og så vil der på tribunen hele vejen rundt være ca. 10.000 personer. Så det er en af de store oplevelser. Derudover så vil der være efterskoleshows, hvor samtlige efterskoleelever er på gulvet på samme tid. Det tiltrækker rigtig mange efterskoleforældre og familier i det hele taget. Dem vil der være tre af, og så er der så et par andre aktiviteter på landsstævnestadion, og så om søndagen er der afslutningsarrangementet. Så det er sådan de helt store events. Men og åbningsceremonien, der er jo også mange kendte, som kommer med til at fejre åbning og landsstævne. Ja, det er jo den der, hvad skal man sige, meget traditionelle åbning af landsstævnen, som selvfølgelig har et forskelligt udtryk fra sted til sted, men der er nogle ting, man sådan ligesom skal igennem, og der er lige præcis repræsentation fra kongehuset, fra regeringen, og selvfølgelig fra DGI og fra Svendborg Kommune. Så det er sådan den officielle åbning. Det var meningen, at Tour de France skulle på besøg i Nyborg, samtidig med landsstævnet. Men Tour de France er jo rykket til 22 i Nyborg. Kommer det til at have nogen betydning for jer? Umiddelbart nej. Altså, vi havde jo haft en drøftelse med Nyborg Kommune i forhold til at se, om vi kunne, i og med at det lå oven i hinanden, og se, om vi kunne finde nogle synergier. Og vi havde egentlig forestillet, at vi skulle have nogle cyklister fra Svendborg op og overvære på målstregen op, når feltet kom ind lørdag, og så kunne de så komme tilbage til Svendborg. Så man egentlig tænkt de her to kæmpestore events sammen på en eller anden måde. Så det kan man sige, det går vi selvfølgelig glip af. Men derudover så kan man jo sige, at for landsstævnens vedkommende så åbner det helt klart nogle muligheder rent kommunikativt. Mediernes søgelys og kameraerne og spotlyset vil være væsentligt stærkere rettet mod Svendborg nu, hvor vi ikke skal konkurrere med Tour de France om opmærksomheden. Så det er fint. Mikkel, du har taget et kort over Svendborg og omegn.
Og der kan jeg se, at der er ligesom nogle overskrifter om, hvad der foregår i omkring Svendborg. Er det noget, du som kan beskrive lidt, hvad der foregår de enkelte steder? Ja, sådan noget overordnet. Det kan du tro. Altså i udgangspunktet, så arbejder vi ud fra sådan et fanzone princip. Hvis man nu tænker VM i håndbold, eller tænker VM i ishockey, som har været afviklet her i Danmark, så som gæst til det, så går man ind i en zone, hvor man oplever at have mulighed for at købe noget mad og drikke, og i nogle hyggelige miljøer. Der vil være nogle partnere, som står og laver noget branding for dem selv, men jo egentlig rækker ud til den enkelte gæst i området. Så vi prøver at skabe ikke et fanzone, fordi man er jo ikke fan af gymnastik eller af skydning eller hvad det nu måtte være, men vi prøver at lave nogle aktivitetszoner, som egentlig skaber en helhed, hvor der er mulighed for at købe noget lækker mad og sidde og nyde tilværelsen, og samtidig så kan man så springe på de idrætter, man nu går til, eller gå ned og se nogle andre idrætter blive afviklet. Så der har vi nogle nedslag forskellige steder, og det er jo egentlig det, der gør landsstævnen ret unikt. Det er, at det ikke bare er ét sted, det er jo faktisk ret mange steder. Så ude i Ollerup, der har vi en fanzone på bagsiden af Gymnastikhøjskolen, mellem højskolen og arenaen, hvor hvad skal man sige, det vi egentlig gerne vil derude, det er at skabe et hyggeområde, hvor folk sådan populært sagt kan sidde og nyde et glas rosévin og høre noget jazzmusik. Hvorimod ude ved landstævne centrum, ude ved idrætscentret, der er selvfølgelig alt det her aktivitet, der sådan ligesom præger det hele, at der er et væld af aktiviteter, og man har alle muligheder. Og trækker man så ned i midtbyen, så skal vi selvfølgelig have torvet i spil. Vi havde egentlig forestillet os, at det skulle være gul zone med baguettes og lækker fransk musik og sådan et miljø. Det bliver det jo så ikke, fordi at Tour de France ikke skal afholdes i 21. Der skal vi have skabt noget andet, så man får en total oplevelse der. Og nede på havnen, der lukker vi en del af Jessens Mole af, så laver vi noget street aktivitet og noget street food. Hvad skal man sige, kombineret med noget maritimt, så det mad, man eksempelvis kan spise dernede, jamen det er lobster rolls og skaldyrsmiddag og gerne lokale fødevareproducenter, der leverer en del af det her mad her, fordi det er jo også en af tingene, vi skal prøve at tænke ind i det, det er at sikre, at de lokale fødevareproducenter får noget af det her. Så vi prøver, uanset hvad det er for en zone, så arbejder vi ud fra de her principper om, at vi skal have branded os selv. Så det tænker vi ind alle steder. Vi skal have vores leverandører af øl og vand til at medtænke på det her. Hvordan gør vi det til nogle lækre zoner? Så det er det, vi arbejder med. Og det er havnen, hvor der skal foregå en masse af spise, fisk og andre gode ting. Lige præcis. I det maritime miljø. Ja. Christiansminde? Ja, selvfølgelig. Ude i Christiansminde, der bliver det sådan et outdoor-tema. Det vil sige, at man kan køre mountainbike og cykling og løb og kano og kajak og softboard og så videre derude. Så det er nogle af de der idrætter, der bliver udøvet udenfor. Og det, vi egentlig gerne vil give folk af oplevelse derude, det er sådan noget fælles spisning, det er mad over bål. Så vi har hver enkelt af de her zoner, og vi prøver at komme noget forskelligt ned i dem. Man kan også se på kortet, at der er også aktiviteter i det nordlige Svendborg. Ja, i og med, at det er så mange forskellige idrætter, så kræver det nogle af idrætterne nogle specielle faciliteter. Og det er hundesport, hvor der er rally, som det hedder, og agility. Det foregår ude på Englandsvej ved DCH. Så har vi skydning, som foregår ude i Ryskebølle og golf ude i Sjør. Men jeg tænker på, når alle de her mennesker, hvis de kommer to mennesker i en bil, så kommer der mange biler ned til Svendborg. Ja. Er det vel noget, I sådan er forberedt på, hvordan man får taklet det? Ja. Transport. Vi vil rigtig gerne sikre, at så få køretøjer som muligt kører ind i bymidten, fordi at vi kommer selvfølgelig med alle de mennesker til at spære nogle ekstra gader af. Det betyder, at infrastrukturen i Svendborg og specielt jo i bymidten bliver udfordret. Så det, vi har gjort, det er, at vi har lejet et stort jordstykke nord for Tankefuld. Og det går fra Johannes Jørgensens vej op igennem Tankefuld og helt op til Forborgvej. En kæmpe p-plads. Kæmpe område, ja.
Og det betyder, at i stedet for, at folk skal ned omkring idrætscentret, så beder vi folk om at køre af ved Svendborg Nord og ud af Forborgvej, og så kommer man faktisk ind i første omgang i et parkeringsområde, hvor der bliver plads til 10.000 biler. Derfra går man ned igennem et campingområde, hvor vi har plads til 1.500 campingvogne og 3.000 telte. Så kommer man ned til Tankefuld, og så er man jo faktisk kendt ved idrætscentret. Så på den måde har vi egentlig prøvet at se, om vi kunne aflaste byen og byens vejnet så meget som muligt ved at lave parkering derude. Og det lyder fantastisk godt. Men det betyder vel også, at I skal vel have transporteret folk. Jo, man kan godt gå fra bycentrum og ud til Tankefuld og til idrætscentret, men er det ikke noget med, at I indsætter busser? Jo, det gør vi. Vi vil rigtig gerne have, at folk erindrer sig omkring bæredygtighed i forbindelse med landsstævnen. Så på den måde vil vi animere folk til at gå mellem de forskellige zoner eller tage cyklen mellem de forskellige zoner. Men det er klart, der vil også være behov for at indsætte nogle shuttlebusser. Så der vil være fra idrætscentret, vil der være shuttlebus ind til bymidten og ud til Christiansminde, og der vil være shuttlebus fra idrætscentret og ud til Ollerup. Og derudover så er der behov for, at alle dem, der i periferien af Svendborg, på alle de skoler, hvor vi indkvarterer deltagerne, så vil der være behov for, at de bliver kørt ind mod bymidten. Så på den måde vil vi nok opleve omkring 80 busser, når der er flest shuttlebusser i gang. Og udover de steder, hvor alle de her idrætsgrene de foregår, og p-pladser og camp, så skal jo deltagerne og publikum også opleve byen Svendborg, livet. Svendborg der summer. Det er også en del af landsstævne og god PR for Svendborg. Altså det er det jo, det er det helt sikkert. Det er vigtigt for os at aktivere så mange lokale som overhovedet muligt, således at når man kommer ned i midtbyen, så får man den her oplevelse af, hvad er det for et miljø Svendborg er. Og det er jo lige præcis kulturen, det er det kulinariske, det er det maritime, som vi gerne skal have, at folk oplever. Og det gør vi ved at aktivere lokale initiativer til at spille på hvert gadehjørne, havde han nær sagt, og i enhver baggård, og have udøvende kunstnere osv., således at man, når man summer rundt i Svendborg, får en smagsprøve på, hvad er Svendborg for noget. Og er det ikke noget med, at der også bliver et opvisningsgulv nede midt i byen? Jo, vi lægger nogle opvisningsgulve, dels på Voldgade Øst og Vest parkeringen, så lægger vi et i Krøjers Have, og så lægger vi et ned på havnen også. Så på den måde, kan man sige, i periferien af centrum, lægger vi nogle opvisningsgulve, og ja, så bliver det jo, når der er flest mennesker, at folk går fra det ene sted til det andet og kommer ind og oplever bymidten samtidig med og ned på havnen. Man fornemmer, at du er glad for at arbejde med sådan et kæmpe projekt, og det er spændende, og det går godt, og I er meget velforberedte, og selvom I skal nå mange ting de næste 7-8 måneder. Men er det sådan, at du går og tænker på landsstævne døgnets 24 timer? Ja og nej. Altså, alle har jo et liv ved siden af deres arbejde, men det er klart, jeg er ansat udelukkende til at arbejde med landsstævnen, så det fylder rigtig meget i min hverdag. Det er jo det eneste, jeg gør, kan man sige. Så derfor fylder det meget, men ikke 24-7. Men er det ikke sådan, at der er så mange ting, du skal tage højde for? Er det ikke sådan, du går og tænker på, at det der skal jeg huske, det der skal jeg også lige huske, det der skal jeg huske? Klart, altså, folk gør det jo på forskellige måder, men jeg har altid en blog, hvor jeg lige skriver ned på, hvis der er et eller andet, så jeg ikke skal blive ved med at gå og huske på det. Og så er der jo bare rigtig mange gode mennesker, som er involveret i planlægningen, både i Svendborg Kommune, hos DGI og alle vores partnere og de lokale aktører, som er med til at stable landsstævnen på benene. Så det er jo ikke, alt hænger jo på ingen måde på mig. Det hænger jo meget mere på mange andre mennesker. Ja. Vi alle sammen godt have store forventninger til landsstævnet. Ja, endelig det der for Søren. Det bliver det vildeste landsstævne nogensinde. Ja. Så skal jeg sørge for, at det bliver godt vejr, og det er vel noget med 20 grader og lidt sol og lidt vind? Et par 20 grader og en let brise, det vil være perfekt. Så det har vi bestilt. Ja. Mikkel, du skal have tusind tak, fordi du kom i studiet, og alt muligt held og lykke med landsstævnet 21. Mange tak for det. Og det var ordene fra denne gang. Jeg er klar med en ny sportsgæst igen i næste uge, så jeg har blot at sige tak for nu, og kan I have det rigtig godt.